jer alle sammen, og jeg håber, at I er friske og klar for at give en masse også til mod til os. Vi vil godt lige starte med at snakke om arbejdsglæde. Arbejdsglæde er en mærkelig ting, og man kan jo se det lidt sådan, at arbejdsglæde, det at arbejde gør, at man får glæden, er det glæden, der gør, at man kan arbejde. Det er noget, vi skal finde ud af. Men jeg synes lige, vi skal starte os med at rejse os op. Super. Vi skal lige have det hele med. Godt. Arbejdsglæde, det starter helt med sig selv, og det er fordi, det er arbejdsglæde, det er noget, man giver, og noget, man tager. Så vi starter lige alle sammen med en ordentlig smiler. Gerne med tænder. Vi tænder og kigger på hinanden. Super. Jeg er ligeglad om det er jeres tænder. Godt. Nu har vi fået det øverste med. Så skal vi lige have resten af kroppen, når vi tager først højre hånd op. Så har vi venstre hånd op. Yes. Og så bukker vi lige. Super. Så kigger vi lige på hinanden. Og så giver jeg lige en anden krammer og siger, hvor du bare god. Super. Fedt. Nu er vi ved at være der. Nu er vi varmet op, og nu kan I sætte jer ned, og så er I klar til det her. Yay! Det er jeg virkelig ked af. Vi havde faktisk lavet en aftale om, at Ole H. han skulle komme ind og holde et foredrag om arbejdsglæden. Han har lige sms'et til mig, og han sidder fast i New York. Så jeg tror desværre, vi må gå til en plan B lige. Det er jeg virkelig ked af. Det var slet ikke meningen. Tak. Heldigvis har han sådan også en lille video om arbejdsglæde, eller hans arbejdsglæde. De er flotte, friske drenge i rummet. I love it! Jeg har en fantastisk fæskrop, der fjerner de døde udceller ude i rummet. Den skal bruges hver dag. Kropsbevaring. De skal fjernes. De skal da se lækre ud under deres spacesuits. Se på dig selv i spejlet og sig til dig selv, jeg ser lækker ud. For det gør du. De skal flekse kroppen. De skal flekse de her dejlige muskler, de har. Der skal være stramme mavemuskler. Og det er meget, meget vigtigt. Op og ned. 1, 2, 3. Det ser godt ud. Gør det ikke? Man lukker øjnene. Man tager en dyb indånding. Og så får man en putter. Der skal være sjovt oppe i rummet. Og I skal jo tage tøjet af og danse omkring nøgne oppe i rummet. Så får man en naturlig rejsning mellem benene. Jeg har det fantastisk. Det var lige slå flikflak. Det gør jeg hver dag. Tak. Til efteråret 2008 springer Danmark ind. Velkommen til mandagsmeditationen. Start med at mærke efter i hele kroppen. Mærk, hvor træls den egentlig har det. Øv. Så er det ved at være mandag igen. Mislykkede mandag. Og efter den kommer tirsdag. Trælse tirsdag. Jeg vil ikke engang begynde på åndssvage onsdag. Du skal igennem den kedelige morgenmad og skynde dig, selvom du gerne vil være hjemme mest muligt. Og så ud i regnen. Måske havler det. Det gør det højst sandsynligt.
Og på kontoret møder du Britta, der jublende konstaterer, at nu er endelig mandag igen. Du hader Britta, men du skal smile til hende. For ellers bliver du sendt på latterkursus igen. Og så begynder det. Nu skal du lave noget. For ellers har du ikke råd til at blive boende. Og der er møder. Altid møder. Folk, der snakker, når de burde tie, og andre, der tier, når de burde tale. Heldigvis er der nok kage. Men det er sikkert Brittas tørre sandkage. Og lunken kaffe. Måske kigger chefen forbi. Chefen. Hvorfor skal alle have en chef? Vi kan jo sagtens tage dårlige beslutninger. Helt på egen hånd. Efter alt for mange timer slutter det så. Og så er det ud i regnen igen. Mandag. Den er træls. Så blev det trælse tirsdag. Eller skulle man bare kalde det trælsdag. Mandagens øvhed hænger stadig i kroppen. Og i dag bliver det sikkert bare værre. Du husker stadig, hvordan du i går måtte anstrenge dig for at smile. Og i dag kommer styrkeprøven. Besøg fra konsulenten. En mand kommer udefra for at plukke et eller andet tåbeligt tema, som du skal på dagsordenen. Det var da også mindst 3 uger siden det sidste tema blev